En af de formentlig mest kendte bibelske definitioner på synd finder vi i Hebræerbrevets 11. kapitel, hvor der i det første vers siges, tro er fast tillid til det, der håbes på. Overbevisning om det, der ikke ses. Velkommen til endnu en smagsprøve fra Bibelen. Vi ser i dette kvartal på pagten, det bibelske begreb pagten. Jeg er Dr. Poul Petersen, og i denne uge er det troen, pagtens tro. Er den anderledes end troen ellers? Ikke nødvendigvis, men vi skal se på troen i lyset af pagten. Og for at gøre det, vil jeg specielt se på tro og tros kapitlet i kapitel 11 i Hebræerbrevet i lyset af hele Hebræerbrevet. Det er nemlig sådan, at vi her i kapitel 11 i Hebræerbrevet har en lang række af såkaldte troshelte. Og meget ofte møder jeg kristne, som læser dette kapitel ligesom for sig selv. Og det er det også værd. Men ikke rigtig forbinder det med det tema, som er hovedtemaet i øvrigt i Hebræerbrevet, netop pagten. Hvilken betydning har det for forståelsen af tro i dette kapitel, at det er knyttet til pagten? Det er, hvad vi skal prøve at undersøge. Og allerførst, når vi læser om disse troshelte, så vil vi hurtigt opdage, at deres tro er i det praktiske liv uløseligt forbundet med deres respons på Gud. Læg mærke til de aktive udsagnsord, der er brugt i vers 4. I tro frembrar Abel Gud et rigere offer end Kain. Hvis ikke han havde gjort det, var det fordi han ikke havde troet. Så står der, i tro, vers 8, adlød Abraham kaldt til at bryde op, og han drog afsted. Med andre ord, han gjorde noget i tro. Havde han ikke troet, havde han ikke gjort, hvad han gjorde. I vers 7, i tro fik Noah et varsel om det, som endnu ikke var set og bygget. Altså i tro bygget. Det der, at han byggede, var et udtryk for, at han troede. Havde han ikke bygget, var det et udtryk for, at han ikke havde troet. I tro, står der i vers 17, bragte Abraham Isak som offer. Altså, hvad man kan konkludere ved et sådan første indtryk af kapitlet, er det klare, at troen er uløseligt forbundet med den respons, vi giver på Gud. Og så kommer det næste. Vores respons i tro, det vil sige også det, vi gør i tro, kommer af, at Gud har talt først. Alle disse troshelte handler i tro på Guds ord, på Guds løfte. Guds løfte om et bedre offer, som Abels offer peger frem til. Guds løfte om at frelse Noah og hans sønner gennem syndfloden. Guds løfte til Abraham om et nyt fædreland. Guds ord, Guds løfte, kommer altid først. Og det minder mig om det, vi lige kan summere op. Pagtens grundlæggende tre træk. Guds løfter, altså Guds ord om, hvad han vil gøre. Det er det første. Vilkårene for pagten, altså hvad Gud forventer, at vi gør i vores respons. Det er ikke derved, hvor vi vinder Gud, men det er vores respons i tro. Og det tredje element, bekræftelsen. Jesu offer på korset, som er betingelsen for, at alle disse løfter kan virkeliggøres. Lad os så se på trosdefinitionen en gang til. Tro er en fast tillid til det, der håbes på, overbevisning om det, der ikke ses. Læg mærke til, at der er et spil, som du kan genfinde hele vejen igennem Hebræerbrevet. Der er et spil mellem fremtiden og nutiden. Der er altså en fast tillid til det, der håbes på, det ligger ude i fremtiden. Og så er der en overbevisning om, hvad man ikke ser. Det er nutiden. Og som en lille parentes, der står ikke, hvad man ikke kan se. Der siges ikke, at troen er ulogisk. Det er det, man ikke nu ser, men som er der.
næste år kommer et tidspunkt, hvor vi skal studere sammen. Jeg tror, det er det andet kvartal, eller også det første kvartal af det nye år, hvor vi sammen skal studere Hebræerbrevet. Det vender vi tilbage til. I Hebræerbrevet, så er denne veksling mellem fremtidshåbet og det, vi har nu, en meget central veksling. Og når der så bliver sagt, at tro er en overbevisning om det, der ikke ses, så er det i Hebræerbrevets sammenhæng en henvisning til det, som Jesus gør som vores præst i den himmelske helligdom. I Hebræerbrevets første kapitel fremstilles Jesus som Gud, i det andet kapitel som menneske, som offer, og så fra kapitel 3, så fortælles der, at han derved kan blive vores ypperste præst. Og i begyndelsen af kapitel 3, så har vi følgende velkendte opfordring. I begyndelsen af kapitel 3 fra vers 1. Derfor, hellige brødre, I som har fået det himmelske kald, se hen til vores bekendelses apostel og ypperste præst, Jesus. Altså, opfordringen er, se hen til Jesus. Det vil sige, se hen til Jesus som præst i den himmelske helligdom. Efter kapitel 11, når Paulus ligesom afslutter formaningerne, så lyder formaningen på følgende måde i kapitel 12, så lad det også os, som har så stor en sky af vidner omkring os, frigøre os for enhver byrde og for synden, som så let omklammer os, og holder ud i det løb, der ligger foran os. Og så i vers 2, i det vi ser hen til Jesus, troens banebryder og fuldender, som for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset uden at ænse det skam, og nu sidder på højre side af Guds trone. Med andre ord, den teologiske del, der beskriver Jesus som ypperste præst i himlen, om hans rolle som ypperste præst i en himmelsk helligdom i modsætning til den jordiske, om forhold mellem himmelsk og jordisk helligdom, denne teologiske del indrammes af to opfordringer til at se hen til Jesus som præst i denne himmelske helligdom. Så når trosdefinitionen siger, at tro er en fast tillid til det, der håbes, så ser man frem til det, som er indeholdt i alle Guds løfter. Når der så står overbevisning om det, man ikke ser, eller det, der ikke ses, så er det en henvisning til den himmelske helligdom, at man i tro ser på Jesus, og derved holder fast for mod, for kraft. Så lad os prøve at gøre det samme. Lad os et øjeblik se, hvad er det, man vil se, og hvad er det, man vil få af opmuntring og hjælp i sit kristne livsløb, hvis man følger den opfordring, der gives i Hebræerbrevet, om at se hen til Jesus i sin tjeneste i den himmelske helligdom. Allerførst, lad os understrege, hvad vi har talt om ved tidligere anledninger, at al tjenesten i den himmelske helligdom er baseret på en historisk begivenhed. Den juridiske betingelse for, at alt det, der foregår i den himmelske helligdom, har virkning, er, at Jesus Kristus, et med Gud for evighed, blev menneske og døde som et offer, som en stedfortræder for os, som et offer for synd på Golgata. Da det offer var bragt og var fuldendt, så kunne Jesus tage til himlen, og tjenesten i den nye, i den himmelske helligdom, kunne indvies. Og det fortæller sig så om andre steder også i skriften. I Apostlenes Gerninger er det forudsætningen for udgydelsen af Helligånden. Så Jesu offer er grundlaget. Vi ser altid også i Hebræerbrevet tilbage på det offer som vores grundlag. Men hvad er det, som man ser, hvis man ser Jesus i sin himmelske helligdom? Helligdommen har to afdelinger. Der er det hellige og det allerhelligste. Og de illustrerer forskellige funktioner, til dels forskellige faser i Jesu gerning som ypperste præst. I den hellige var der grundlæggende, i den hellige afdeling var der grundlæggende tre elementer. Der var et såkaldt skuebordsbord, der var et røgelsesalter, og der var den syvarmede lysestage, menorah, som stod mod syd. Disse tre dele af møblementet illustrerer, hvad Gud gør for os. Så når du i tro ser op i helligdommen, så kan du i tro acceptere, at Gud sørger for sit folk. Han giver det
det nødvendige, det daglige brød, illustreret ved skuebrødet og skuebrødsbordet. Dernæst, Gud hører vores bønder i kraft af Jesu offer, så stiger bønderne op til Gud. Det illustreres ved røgelsesalteret, som jo symboliserer bøn. Det kan vi se i salme 141:1 og i åbenbaring 5:8. Så Gud sørger for sit folk. Han har omsorg for det. Han lytter til, og Jesus forvalter vores bønder. Og gennem Helligånden, illustreret ved lysestagen, taler han til os, Helligånden, som er sendt til jorden, taler han til os for at vise os, hvem Jesus er, og lede os til daglig overgivelse til Jesus, lede os til at følge ham, lede os til at se Gud, til at oplyse helligdommens indre kamre om, hvem Gud er. Hvad kan du mere se? Når du så ser ind i det allerhelligste, så ser du frem til det, som vi vil kalde dommens dag, illustreret ved den begivenhed, der blev kaldt den store forsoningsdag, eller store renselsesdag i det gamle testamentes helligdomstjeneste. Hvad ser du her, når du i tro ser på den dag? Da ser du Jesus Kristus som din repræsentant, som din stedfortræder, som den, der går ind i dit og mit sted og siger, jeg ved, at denne person er en synder, men han er en af mine, han tror på mig, og min retfærdighed går ind i stedet for ham, og han går fri på dommens dag. Så når du i tro ser tilbage på korset, ser fremad til de løfter, Gud har givet, og ser op til Jesus som ypperste præst i den himmelske helligdom, så kan du have tillid til, at Gud har omsorg for dig. Han vil sørge for de daglige fornødenheder. Han hører dine bønder. Han virker med sin helligånd for at lede din sind og din tanke til Jesus. Og i Jesus er han din redningsmand, din sikkerhed på dommens dag. Tro er en fast tillid til det håb om alt det, Gud har givet os, og en overbevisning om, at den Jesus, som er vores præst i den himmelske helligdom, vil sørge for alt det, som helligdommen symboliserer og derved lover. Tak fordi I har lyttet med til denne smagsprøve. Vi har ikke så mange igen for dette kvartal, men I er velkommen tilbage.